Derwaar ik goed is in dat. Ikke mindst for at skrive danskernes nutidshistorie om til folk i tv-drama med genkendte figurer, som lige der står lidt, og vi har ingen mat. Hallo? Jeg vil nok sige den til middag sammen med bestyrelsen. Hvad er nu mat? Lise Nørgaard var også med til at skrive den kærlige og humoristiske fortælling om Husum Meyer og alle de andre folk i kære beboere i Husum. Øjeblik. Sin opvækst i det velstillede hjem i Roskilde lærte hun, hvor langt man kommer med flid og arbejdsomhed. Dyder, som hun brugte som journalist, forfatter og dramatiker. Hvis nogen betaler dig en gage, så må du også yde for den gage for at bevare din selvrespekt. Resultatet blev en status som dansk folkeeje. Hendes selvbiografiske bøger, Kun en pige og De sendte en dame, blev til film. Lise? Lise? Ja? Der blev opført en statue af hende i fødebyen Roskilde. Og når ja, så modtog hun en lang række priser og æresbevisninger, deriblandt Ridder af Dannebrog. Lise Nørgaard selv tog det hele med ro. Jamen altså, det her i huset er jeg jo ikke berømt, fordi min hund er lille, og mine børn sætter forhåbentlig mere pris på mig for vores almindelige samkvæm og vores samtaler. Selvom alderen til sidst satte sine begrænsninger. Er det sjovt at blive underspurgt? Nej, og det er det. Men altså, der er jo ikke den anden mulighed, den er jo heller ikke. Så forsvandt livsglæden aldrig. Altså, nu man er her på jorden, så kan man jo lige så godt få det bedste ud af det. Ja. Altså, hvis man går rundt og jammer altid, så er det jo helt morsomt at være. Rebellen fra Roskilde havde stil og klasse lige til det sidste. Lise Nørgaard bliver indsat fra St. Pauls Kirke i København. Præstemdeles udtaler hans datter, Bente Finn Sørensen, følgende på vegne af familien. Vi har alle nyt godt af hendes kærlighed, livserfaring, kloge råd og positive humoristiske tilgang til tilværelsen. Vi er taknemmelige for at have fået lov at have hende i vores liv så længe, og hun efterlader et stort savn.